Sang, musik og lyd har jo fyldt rigtig meget i begge jeres liv. Både hver for sig, men så også sammen. Hvad er det, I kan sammen? Vi kan det, vi ikke kan hver for sig. Det gør vi sammen. Altså, det er jo stort set det samme princip, der gør sig gældende for alle mennesker. Det, du ikke kan gøre alene, det kan du gøre sammen med andre mennesker. Og hvis man resonerer sammen med et andet menneske, som jeg føler, jeg gør med guitar, så kan vi gøre noget, som jeg aldrig har oplevet i musik før. Selvom jeg har været 35 år i branchen. Så det er det, vi kan. Når jeg hører jeres musik, så er den meget harmonisk. Hvilke historier er det, I prøver for, eller I fortæller med jeres musik? Jamen, den eneste forskel, kan man sige, der er på det, som jeg lavede i gamle dage, så det er nu, det er sådan set, at jeg har været i stand til, igennem guitar, at slippe præstationsangsten. Fordi hver gang, at der går et band på scenen, så er det jo fyldt med præstationer, og der står en masse mennesker og forventer en hel masse. Det har jeg sluppet via at arbejde sammen med guitar. Og det er simpelthen det, der gør, at det lige pludselig bliver sjovt at sidde og spille. Så hvis vi skal bruge et udtryk af Steffen Brandt, på kanten af småt brandbart, siger han vist, ikke? Så er det det, vi laver. Det er småt brandbart. Det er simpelthen der, hvor tingene de er utrolig sårbare. Og så bliver det spændende og vedkommende. Hvad tænker du? Jamen, det har været også en... Jamen, det har været en åbning i mit liv at være sammen med Lars, og er det stadigvæk, fordi at jeg var jo også oprindelig musiker og konservatoriedannet og så videre og ville musikken, men kom så ind i det at arbejde med lydbehandling, fordi der var nogen, der fik en døv, der fik hørelsen tilbage, der sang på vedkommende, og har ikke kunne slippe det, men jeg prøvede hele tiden på at komme tilbage til musikken igen, men hvordan kunne jeg så det, for hvis jeg skulle være tro mod det nye, jeg havde fundet ud af, og det var netop det der med, at resonans, altså... Hvad er det, der giver særlig musikoplevelser, også når du hører en musikkoncert for eksempel? Det er højdepunkt. Det er der, hvor du pludselig bliver løftet. Og det er noget, du ikke kan sætte ord på. Det er meget svært at tale om. Og det har jeg søgt i overvis. Prøv at indkredse det. Og det fandt jeg i den der resonans. Det er, når der sker noget andet end der dig og mig. Men der sker noget ophøjt, når to bliver til tre, kan man sige. Så vores barn, det er musikken. Raise your hands to the mighty one without a sound. Clear his name, lay your weapons upon the ground. Warrior who hold you to hide the hurt child in your heart by breaking mirrors, leaving long lines of sea. Raise your hands to the mighty one without sound. Clear his name, leave your weapons upon the ground. Warrior who blessed you, who took his name and who brought it shame by breaking mirrors. Thank you.
Hvad er det, musik kan gøre med os mennesker? Det kan bevæge. Det kan åbne hjerter. Det kan... Altså, vi har lige snart talt om det der med, at selv vi kan opleve at have det, vi oplever som en... det har ikke været en god koncert i dag, eller noget. Og så alligevel så går folk bevæget derfra. Så vi må igen og igen se i øjnene, at det ikke er den perfekte koncert fra vores side, der gør forskellen. Det er noget andet. Og det er det tredje, som Gita, hun taler om. Det er meget svært at tale om. Ja. Ikke? Hvad er det, der gør, når du bliver rørt? Ikke? Hvad er det, det er en eller anden form for bevægelse, der sker herinde i, måske inde i solar plexus. Det er jo ikke fordi, nu stemmer det bare ekstraordinært godt i dag. Nogle gange så stemmer det bare ikke, men så gør det noget ved dig alligevel. Det der lige skramler lidt. Det er også noget med fællesskab og det at høre til noget sammen og opleve det sammen. Ikke? Og derfor så opfordrer vi også altid folk til at synge med, hvis de har lyst og kan osv. Det er ikke kun os, det gælder. Det er den der, vi er sammen i det samme rum. Lars, når man siger Lars Muhl, så kan man jo ikke... Så bliver man nødt til at sige Sjæl i Farmer også, som det er jo den, mange i det Danmark kender. Men når jeg så samtidig har læst op på din søgen efter svar, og så kom til at især lytte til det sidste vers i den sang, var det sådan en sang, der på en eller anden måde handlede lidt om dig? Jamen altså, det er det, der er sjovt jo også, når man arbejder med sådan med alle former for kunst og musik og så videre, så nogle gange så foregriber man noget af det, der kommer til at ske i ens liv, igennem det, man udtrykker, uden at man er klar over det, mens man gør det. Men det er Sjæl i Flammer kun én ud af mange eksempler på i mit liv. Altså, jeg synes, ting de hænger sammen på den måde der. Zero, det er jeres nyeste CD, og så vidt jeg kan forstå, så er det den, I kommer til at skulle underholde en del med i morgen. Hvad kan folk forvente? Jamen forhåbentlig at gå bevæget og opløftet hjem. Det er i korte træk. Jeg vil også lige sige, Zero er desværre ikke udkommet nu. Den kommer 1. september. Vi havde håbet på, at den var kommet nu, men det er den altså ikke. Men vi spiller gerne numre derfra. You say you wonder that your world is crashing down. I believe you. Sleepless nights, eyes wide open.